Hej alle sammen og velkommen til dagens video og endnu en gang velkommen her tilbage på kanalen. I dag der står den på en lille unboxing og måske du har regnet ud hvad det er jeg skal unboxe allerede, men jeg kan jo afsløre at det kan du også se lige nede i titlen, at det er altså en kæmpe Logitech unboxing. For jeg har været ude og investere i lidt lækkert, noget der forbedrer mine muligheder, mine arbejdsvilkår i forhold til når jeg skal redigere især video, noget der er minimalistisk, noget der er bluetooth, og så ser det bare skide godt ud. Skal vi ikke bare blive enige om det? Og så til folk der har brugt Logitech før. De ved jo bare at det fungerer. Det spiller bare skide godt. Så jeg tænker egentlig bare for lige at komme lidt i stemning, så lige så lige, lige komme lidt op. Så har jeg lavet et lille klip til jer. Jeg har faktisk brugt temmelig lang tid på det, så jeg håber I kan lide det. Det kommer her. Og velkommen tilbage nu hvor vi er kommet i gear, så synes jeg, vi skal kigge på nogle af de her lækkerheder. Og det første, vi skal kigge på, det er altså den her MX Master 2S. Det er anden generation af MX Master-musen her fra Logitech. Og det er jo bare, altså for det første er det en super smuk og lækker mus. Der kører lidt billeder ind over skærmen her, mens jeg forklarer lidt. Det er bare en super, super lækker mus, og så er der rigtig, rigtig mange funktionaliteter. Det fedeste ved den her mus, udover at der er masser af knapper, der kan programmeres. Det er egentlig ikke nødvendigvis det fedeste, synes jeg. Det er, at der er et lille hjul her på siden til din tommeltot. Det vil sige, at når du redigerer i din tidslinje i et projekt som Premiere Pro eller et andet redigeringsprogram, så kan den scrolle sidelæns. Det vil sige, at du behøver ikke at sidde og trække i din tidslinje, når du skal finde det sted, hvor du skal klippe. Det er noget, man skal vende sig til, men når man først har vendt sig til det, så er det altså en rigtig, rigtig lækker feature. Og så er der en anden lille, ret lækker feature. Det er ikke, det er ikke noget sådan voldsomt, jeg synes bare, det er ret blæret, at man har lavet en mus og tænkt over de små detaljer. Nu prøver jeg lige at holde øh, scrollet hjulet her, det, når man ruller på det. Prøver jeg lige at holde op til mikrofonen. Sådan der. Det er altså det her ovenpå, og der kan du klikke på en lille knap. Så klikker det. Og så prøver jeg nu så det er det bare smooth. Klikker igen. Og så er vi tilbage til klikket. Og det er altså ret symptomatisk for den her øh, mus Jeg synes, der er tænkt over alt. Det vigtigste ved en mus er selvfølgelig, at den er ergonomisk. Det vil sige, at den ligger sindssygt godt i hånden, og det gør den her. Altså, jeg har ikke en hverken. Jeg har ikke en kæmpe stor hånd, men... Det er altså rigt super, super fedt, at, øh, at den ligger så dejlig i hånden alligevel. Den er sådan ligesom lavet rigtig godt til det. Derudover så er der en masse knapper. Her på siden, der har vi en tilbageknap og en fremknap, især når man browser internettet. Det er super super lækkert. Så er der det lille hjul jeg nævnte før, og så er der altså en knap her, som når man trykker på den, så kan man programmere den til et eller andet som udgangspunkt. Så jeg kan faktisk ikke huske hvad det var som udgangspunkt. Det, det, de er jo preset, eller altså de er sat i forvejen når du får musen, men der er, er der altså en software der følger med, som åbner op når du connecter musen til en start. Øh, og så kan du programmere alle knapper. Det jeg har sat den her til nede ved tommeltorten, det er at den åbner mine dokumenter, så jeg hurtigt kan komme ind i mine mapper med videofiler til øh, blog og vlogs og andre ting. Øh, den her op det er den her DPI, der kan du også skifte DPI, men altså alt kan programmeres til øh, det du har lyst til. Den her lille knap og ja så videre. Øh, hvad hedder det, scrollhastigheden og så videre kan også programmeres. Så alle de her mange knapper. Så er det Bluetooth. Og det vil altså sige, at øh, der er heller ikke nogen ledning. Den lades øh, via øh, micro-USB, og øh, det gør man, og den holder i... Oh, jeg kan ikke. der kommer lige et spæk op her. Jeg kan nemlig ikke huske det i hovedet, men det er så lang tid, den holder. Den holder rigtig, rigtig Jeg har stadig ikke øh, lavet den endnu. Øh, den kom faktisk øh, med en smule juice. Øh, to bar. den Det bliver indikeret her på siden med de her små øh, grønne prikker, når du tænder og slukker den. Øh, og jeg har ikke lavet den nu. Så, så øh, lækker mus, connector sindssygt hurtigt, Bluetooth, det er bare super lækkert for mig, fordi jeg har et setup, som skal være minimalistisk. Jeg vil ikke have ledninger ud over det hele, og det kommer I til at forstå, når jeg har flyttet, for det har jeg faktisk ikke engang nævnt, eller jo, jeg har nævnt, at jeg skal flytte, men det kommer til at ske, når jeg filmer den her i dag. Om en uge, så er jeg flyttet, om en uge, så sidder jeg i min nye lejlighed, og det kan I altså glæde jer til. Det er en rigtig, rigtig fed lejlighed, og den skal selvfølgelig indrettes med god stil. Og så man har det dejligt. Og Der kommer til at være en lille overraskelse til jer, og der indgår den her blandt andet, så kan I jo prøve at tænke lidt over, hvad det er, jeg har i ærmet. Men øhm, en anden super og den lækreste feature, jeg lige vil slutte af med her for, øh, for musen, det er øh, på de nyere muse her fra Logitech, de her Bluetooth her, der her nedenunder, der er der altså en øh, 1-2-3, og den her den er connected på 1'eren, men ellers så kan man trykke, og det vil sige, at du kan connecte den til tre devices, på samme tid. Forstået på den måde, at hvis jeg sidder og arbejder på den her computer, min øh, bærbar, jeg har en anden computer stående længere over eller ved siden af eller et eller andet, så kan jeg bare lige løfte musen, klik, så rører jeg over på toren, så arbejder jeg videre på toren. Der er den sidste feature, og det er noget af det mest avancerede, jeg har set længe i forhold til, at det følger med musen. Det er en software, du installerer på den computer, du ønsker at arbejde på og på den anden computer, du ønsker at arbejde på. Og så kan du, holde nu fast venner, så kan du fra den ene computer uden at de er connected fra den ene computer en bærbar eksempelvis over på en stationær og videre over på en tredje computer, hvis softwaren og du bruger den her mus er installeret på alle tre, så kan du trække mapper, du kan kopiere hvis du gerne vil kopiere tre sange fra den ene computer til en anden, så kan du bare markere, kopiere filerne, trække dem over over på den anden computer, som om at det er som om, at de er connected, som om, at det er to forskellige skærme, for eksempel, hvis det er to bærbare, der står ved siden af den. Og det er vanvittigt. Det synes jeg er ret banebrydende. Det er ikke noget, man kommer til at bruge særlig tit. Jeg kunne forestille mig, at man kommer til at bruge det i sin et kontormiljø eller andet, men det er en rigtig, rigtig fed feature. Så godt gået Logitech og MX Master, det er også den mus, som de fleste, der laver YouTube, og der godt kan lide at redigere, der redigerer rigtig mange projekter, det er altså drømmemusen. Det kan jeg godt skrive under på. Nu har jeg prøvet at bruge den i to uger tid, så øh, den, er, den, den giver bare det ekstra, den er bare sindssygt lækker at arbejde med. Og så kommer det næste produkt, og det er selvfølgelig også for Logitech, som blev teased, den her lille hype-video, jeg lavede her lidt tidligere, øhm, og det er altså Logitech's K380 Bluetooth-keyboard. Det kan fås i forskellige farver, I har måske set det både i orange og blåt. Det her, det er altså med nordisk design, det vil sige, at vi har A og ø på, selvfølgelig, øhm, og så er det altså i det her grå, sådan, så det passer til min mus for at se det her op. Nej. Sådan noget, det kan man gøre mig helt glad. Nogle er hammerne lige Det er et ret standard øh, tastatur, det er Bluetooth, så øh, det her det tager altså batterier. Det er desværre ikke et, man kan lade med kabel. Det havde håbet jeg lidt på, men det er det ikke. Men batterierne har jeg hørt, det er sådan lidt forskelligt alt det for meget, man bruger det, men, men, jeg har hørt, at der er nogen, der skifter batterier hver halve år på det her. Nogle gange hver hele år, alt efter brug. Så øh, det kan holde rigtig, rigtig lang tid. Igen, jeg smider lige op, hvad hjemmesiden, hvad specsene siger på den her i forhold til batteribro. Kommer der op på skærmen, og så. Det fede ved det her tastatur, man skal lige vende sig lidt til de runde knapper, men det fedeste ved det her tastatur er, at det er Bluetooth. Det sætter jeg mega stor pris på. Det er super, super lille formfaktor, det vil sige cirka to håndflader, så har vi altså dækket ind, og vi har alle de knapper, vi skal bruge. Numlock er der ikke, altså det her ekstra stykke herude til siden, men så hvis man er rigtig, rigtig glad for det, så, så, så mangler det desværre. Men det der til gengæld er, som er en rigtig, rigtig fed feature ved det her, du tænder det her ud i siden, så er det Bluetooth connected, det er, at du kan igen ligesom musen connecte til tre devices på samme tid, det vil sige på etteren, igen der har jeg min computer. Det fede ved det her er, og jeg har faktisk testet det, det er, at jeg kan connecte eksempelvis til min telefon også samtidig. Bum. Så når jeg så connecter via Bluetooth til min telefon, så trykker jeg bare over, så kan jeg sætte den. Jeg kan have tre devices på samme tid, så trykker jeg bare på toeren, så skriver jeg videre over på min smartphone. Det er rigtig, rigtig smart i forhold til folk, der måske arbejder på en computer. Så har de en tablet, en iPad eller andet, eller en telefon stående, måske ved siden af deres setup, hvor de tager noter eller lige skriver ned, om jeg skal lige huske sådan og sådan og sådan. Og så kan du bare trykke på toeren, eller hvis det er træerne, du har connectet, bum, så trykker du over, så skriver du videre på din iPad, der står lige ved siden af. Over på etteren igen, så arbejder du videre på din computer, og det er altså rigtig, rigtig smart. Igen en feature, jeg ikke ved, hvor super, super ofte man vil få brugt, men hvis man er typen, der tager noter på en iPad ved siden af, eller et eller andet så er det altså super, super smart. Og det er også bare et super lækkert keyboard, i og med, at det er super, super uh, småt, en lille formfaktor. Og det er nemt at smide med i rygsækken, så det er bare super, super lækkert, at det er småt. Det er nemt at bruge, det har forskellige features i forhold til uh, connect, connection, uh, forbindelsesmuligheder, tre forskellige, bluetooth... Super lækker design, minimalistisk. I love it. Så det var det for mig i dag. En lidt anderledes unboxing. Jeg håber, du kunne lide det. en lille teaser-video med det hele, der lige, fik os... Swups, der lige, fik os, i gang. Jeg håber, du kunne lide de her ting. Som altid, så kan du finde link til det nede i beskrivelsen. Hvis du godt kunne tænke dig at sammensætte op, de her to ting til sammen koster ca. 1000 kroner. Det er lidt, lidt peberet. Musen at den dyreste, det koster lige lidt over 600 kroner, 650 kroner. Men det er altså det hele værd, hvis du går op i dit setup, og du bruger meget tid foran computeren på at sidde og redigere, eller på andre ting. Så det var mit lille indspark her. Et Logitech en kæmpe Logitech unboxing. Jeg håber, du kunne lide det derude. Hvis du kunne, give den her video et like. Husk at subscribe til kanalen. Der kommer mange flere Mange flere super fede videoer, og så er der bare tilbage at sige, at til vi ses igen næste gang. Ha' det rigtig godt.